Hvis du gerne vil se, hvordan jeg har fået så glødende hud, så ikke scroll videre. Jeg har nemlig i dag tænkt mig at vise jer min skincare-rutine. Jeg starter altså altid ud med at rense min hud først, og det gør jeg med den her Hydra Barrier Cleanser fra Bioterm. Den er jeg faktisk først lige begyndt at bruge nu, men jeg elsker den. Jeg synes, den fjerner vitterligt rub og støb. Så kommer vi videre til min toner, og det er den her Haru Haru Wonder Black Rice Hyaluronic Toner. Det er et koreansk mærke, og jeg synes, den er så god. Det næste, jeg bruger, det er en serum, og den er fra noget, der hedder By Juicy. Den indeholder blandt andet niacinamid. Det er altså med til at forbedre hudbarrieren og reducere rødme og inflammation. Efter serum, så gør jeg altid ind med min øjencreme, og der bruger jeg min Banana Bright Eye Cream fra Ole Henriksen. Det første sted, man ældes i ansigtet, er altså under øjnene, så derfor husk nu at bruge øjencreme. Det her det er så min morgenrutine skincare, fordi nu putter jeg jo selvfølgelig solcreme på. Men jeg går ind med min Paula's Choice 5% vitamin C Sheer Moisturizer, og der er der altså SPF 50 i. Den bruger jeg hver dag, både i hovedet og på hals. Det er super vigtigt at gå med solcreme, samt at hydrere din hud. Det jeg altid gør efter at lave min skincare, det er at putte noget hårdt i. De her glaze drops putter jeg altså kun på om morgenen, men det gør egentlig, at håret det dufter og ser skinnende ud. Til sidst putter jeg min vaseline på, og så er jeg altså færdig. Jeg kender rigtig mange, som ikke gør ved deres hudplejerutine, så derfor så håber jeg virkelig meget, at jeg inspirerer dig til at gøre det.